Hej og velkommen til min lille tegnevideo. Jeg skal vise, hvordan man tegner et øje, og vi kan starte med et eksempel på, hvordan man umiddelbart kunne finde på at tegne et øje, hvis man er lige i starten af processen. Hvis vi skal prøve at finde nogle måder, hvor vi kan gøre det her øje en lille smule mere realistisk, så kan vi starte med at kigge på anatomien. Som regel starter jeg altså med sådan en kugleform med nogle hjælpelinjer til ligesom at give et billede af, at vi har sådan en kugle og den her 3D-effekt. Jeg tegner irisen pupillen ind, det øverste og det nederste øjenlåg, og det øverste øjenlåg er spredt, altså lidt mere buet end det nederste. Og jeg får også lige tegnet tårekanalen ind, som også er en meget vigtig lille del af anatomien. Jeg får tegnet ind, hvordan øjenbrynet ligesom forbinder sig til det øverste øjenlåg, og også den her fold, vi har på det øverste øjenlåg, samt det nederste del af øjenlåget her. Og hvis vi prøver ligesom at tegne de her ting ind på vores første øje, så har vi folden, og vi har den her underkant af den nederste del af øjet. Og det skulle gerne hjælpe lidt. Hvis vi så kigger på skyggen og lyset i øjnene, som også er noget, der kan gøre rigtig meget gavn i forhold til at gøre øjet mere realistisk, jamen altså, så har vi en lyskilde, solen, som regel kommer oppefra og skaber en skygge, både inde i øjet, under den her fold her, og det øverste øjenlåg, men faktisk også det nederste del af øjenlåget. Og teknikken jeg bruger, det er simpelthen bare, at jeg skraverer det ind. Sådan så man kan gøre med en blyant eller en kuglepen, eller hvad man nu lige har ved hånden. Jeg tegner en lille skygge ind ved kanten af det øverste øjenlåg, og det tegner selvfølgelig også lige øjet lidt, irisen lidt mere op. Men der kommer simpelthen den her skygge i den øverste del af øjenlåget, ikke i den nederste, fordi der er det ligesom der, at solen rammer, og jeg tegner også lidt skygge ind her ved det nederste øjenlåg. Hvis vi kigger på hvordan det kan være, at der kommer den her skygge, altså så er det simpelthen på grund af vinklen, at både den øverste og den nederste del af øjenlåget går sådan skråt indad. Men for at det kan blive rigtig realistisk, så skal vi også lige have nogle vipper på. Og i stedet for at tegne dem med sådan en meget velafmålt afstand fra hinanden, så klumper jeg dem som regel ret meget sammen og lægger dem i sådan en U-form. Og som man også kan se, så har den nederste del af øjenlåget også nogle øjenvipper, som kommer ud simpelthen inden for kanten af. Og jeg tegner lige lidt mere lys og skygge op. Og en næse, sådan så man ligesom, ja, forhåbentlig kan man lige se det her rum, altså hvad for en vinkel øjet er tegnet fra, ikke? Og hvis vi skal sætte nogle, hvis vi skal tage nogle af de her teknikker og sætte den på vores første øje her, så kan vi starte med at skravere skyggen ind fra det øverste øjenlåg af, og lige et øjenbryn ind, så giver det lidt mere rum-effekt, og samtidig får vi lige skygge ind på vores nederste del af øjet. Vi tegner lige kanten af irisen op lidt mere, og sidst men ikke mindst, så får vi også lige givet en refleksion af øjet. Der er som regel sådan en lille prik, en lys prik i øjet, som man simpelthen reflekterer lyset fra solen. Og det giver det her genskær, som gør, at øjet det ligesom bliver lidt mere livligt. Og jeg tegner skyggerne fra inden i øjet ind, og til sidst så tegner jeg så øjenvipperne ind, og som gerne er lidt klumpet. Det bliver lige lidt råt, men jeg håber, at det giver nogle gode idéer til, hvordan man kan gøre sit øje en lille bitte smule bedre. Yes, og her til slut, så vil jeg gerne vise nogle eksempler på, hvordan man kan bruge de her principper til at simpelthen lære at tegne de her øjne. Og for mig, der handler det rigtig meget om at tegne meget og mange. Jeg tegner dem forholdsvis hurtigt, ikke så hurtigt som man kan se det på den her video, det er omkring 20 gange hastigheden. Men jeg forsøger at tegne dem hurtigt og let og gøre det færdigt, mens jeg simpelthen bare tænker på de her principper. Forsøger at gøre det så realistisk som muligt, og hele tiden tegne øjet lidt anderledes hver gang, altså fra en ny vinkel, eller med et nyt udtryk, eller noget i den her stil. Og
Det er, hvad jeg synes har fungeret bedst for mig, når jeg har skulle lære at tegne det lidt bedre. Og det handler simpelthen bare om at følge A4-siden ud og nyde det og have det sjovt med det. Altså det er det handler om. Simpelthen. Så her kan man så se endnu en side, og det er hvor jeg er gået væk fra den der lidt mere realistiske måde at tegne øjne på, men i stedet viser nogle eksempler på, hvordan man tegner nogle tegneserieøjne, og det kan være noget manga, det kan være noget, ja, noget mærkelig mellemting, men altså der er jo 1000 måder at tegne et øje på, så her er et par eksempler på, hvordan man lige kan lave dem på en helt anden måde, men alt det her tager ligesom lidt udgangspunkt i det realistiske. Så tak fordi I så med.